det er altså godt nok en udfordring, det der med at se, at når du laver noget organisk indhold, eller du laver noget betalt social medie indhold, det er faktisk rigtig, rigtig vanskeligt at følge den der klare, okay, du har betalt så mange annoncekroner herover og fulgt det til, at nu kan du faktisk se pengene på kontoen. Og det er jo noget af det, vi også snakker om i det her fag her, det er, hvordan laver du de der målsætningsbegrænsninger, hvordan finder du ud af, hvad du skal snakke om. Og også helt den der prioritering af de forskellige kanaler også. Bare lige for en god ordens skyld, så må vi nok heller lige præsentere selv. Vil du ikke starte? Jeg hedder Harm Jan. Jeg har været underviser her i 2,5 år. Før det, så har jeg arbejdet med Google Ads og forretningsudvikling. Jamen, jeg hedder Søren Borgstrøm. Jeg kommer fra Bureauverdenen, hvor jeg sidder som social media specialist. Den der med, at vi har den der helt praktiske bureauerfaring eller virksomhedserfaring der, det gør jo, at vi jo ikke de der klassiske teoretiske underviser, der står med en tyk lærebog, hvor der står, jamen så står der det her, læs kapitel, det her, det her, det. Det er også noget med, at vi sådan prøver os virkelig gøre os umage for at være helt opdateret for til, hvad der sker i branchen. Mm. Og også hvorfor vi typisk ikke har bøger i det der fag, ikke? Hvis... Faktisk forbavsende få bøger. Mm. Ja, de er jo opdateret til samme sekund, de kommer ud, ikke? Ja. Som jeg husker, så har vi 8 undervisningsgange. Det er rigtigt. Det er lidt ud mellem os, så nogle gange har man noget om strategi, nogle gange har man om sociale medier, nogle gange har man noget annoncering, nogle gange har man noget SEO. Og så den måde, vi gør det på, det er også meget sådan, som vi har. Vi har nogle teorier, så det går også ned i praksis, ikke? Også det er det, vi virkelig godt kan lide. Vi er hands-on her. Også. Helt klart. Altså, vi trykker på knapper, vi ved, hvad knapperne gør, og vi ved også, hvad der sker, efter man har trykket på knappen. Ikke også?